Velkommen til tredje episode af Globus Series. Globus, det er jo som sagt et sted, som der er ikke rigtig mange, som ved så meget om, medmindre man har været her sådan set. Happy feet! Rambo Rambo! Og selvfølgelig, når folk bailer, så klart man, det bare bliver bailet herovre. Men det er altså alt i alt den her lille bitte hal her, som I kan se. Ikke særlig stor, men vi træner en masse herinde sådan set, og der bliver også lavet rigtig mange syge ting af og til. Andre gange, så bliver det bare sådan noget, som vi kan se måske i baggrunden, der sker ikke rigtig noget. Men altså, det er sidste gang for en af armwrestlerne til at være her i dag, så lad os lave en lille farvel-montage til ham. Skal vi prøve? Skal vi prøve, du var? Skal vi lave en montage til ham? Til Ingars, ja. Ja, ser vi det? Okay, du tæller ned. 3, 2, 1. Okay, Dora. Hvad synes du om montagen? Den er god. Nice. Super. Ja, det kan jeg tage også til at lave sådan set. Altså. Det er også svært. Det er svært nogle gange. Især fordi der ikke er meget lys derovre, nemlig. Jeg ved ikke hvad, så det er lidt mørkt og sådan noget. Det er svært at color grade, jeg ved ikke hvad. Men sådan er det jo. Men det lyder godt. See you, Ingers. We love you. Han gør sådan her. Det gør han, er træt. Vi ses, Ingers. Dennis Weibel, professionel parkour-atlet. Han har opnået statusen Factor, som alle parkourer stræber efter i dag. Og vi vil gerne have nogle få spørgsmål om ham. Hej Dennis. Hej. Hvad synes du om noobs? Med noobs? Generelt eller noobs her? Bare noobs her. En ting, der er godt ved det, det er, at de er... Jeg er lige begyndt at lave opvarmning efter mig. Yeah. Det er meget godt, så kommer man ind til skade. Nej. Men man er nødt til at øve de specifikke, hvis man kan sige det sådan. Synes du, det er normalt, at de giver hinanden blowjobs, når de er til træning? Ja. Bye.
Hvad så gutter? Det var tredje Globus Series. Det var fedt. Det var mega fedt. Klank han for eksempel, altså jeg ved det, jeg kan ikke engang beskrive det. Han klankede bare rundt. Vi var ved at vlogge lidt forskelligt og sådan noget, og så klanker han bare i baggrunden. Det kan jeg se lige her. Det, jeg tror, dit problem er, det er, at du er dårlig til parkour. Okay. Jeg får assistance af Joe nu her. Vi går hen og holder generalforsamling. Nu. Det bliver pisse fedt. Vi skal snakke om, hvad vi skal lave, hvad vi skal købe, vi skal spise slik. Vi skal bare få rundt. Måske skal vi se nogle af de andre videoer, som jeg skal se senere. Men vi ses næste gang.